Mit navn er Helios, solguden. Helios. Jeg ved, hvor din datter er. Hvor? I Hades med Hades. Hvad? Er hun i Hades med Hades? Jeg skal snakke med Søs nu! Ja. Det er fandme ikke i orden, Søs, at du har givet min datters hånd uden min vilje. Så nu er der en afbrød. Jeg hader at være i Hades. Et granatæble. Min bror Søs. Ja, bror, har du godt? Ja. Du skal give Persephones tilbage til sit mener. Ja, hvad siger du? Det kan jeg desværre ikke, fordi at, hun har spist et granatæble. Og ved du, hvad det betyder? Hun kan ikke komme ud af helvede. Så det er synd. Demeter kommer til at fjerne alle afguderne, og alle mennesker kommer til at dø. Vi bliver nødt til at lave en aftale. Det kommer. Ja, Søs! Persephone har spist et granatæble, og hun kan desværre ikke komme ud af Hades. Men jeg har en idé. Det vil være 2/3 med dig, og 1/3 i Hades. Det er så derfor, at der er årstider her i verden.